Det menneskelige hjerte er som et skib på et stormblæst hav, drevet omkring af vinde fra alle 4 hjørner af verden. Som 21-årig oplevede Morten Vejvang strid modvind, da han fik konstateret hjerteproblemer. Mit hjerte er uregelmæssigt. En gang om måneden, måske et par gange om måneden, så kan jeg mærke hårdt stik i brystet. Sådan hænger mit hjerte nu engang sammen. Man kan ikke gøre noget ved det. Så jeg gør det, at jeg bare ligger mig helt stille og trækker vejret så tungt som overhovedet muligt og prøver at slappe så meget af. Og det ser ud til, at det er en måde, jeg kan kontrollere det på. Den første oplevelse, jeg har med mit hjerte, det er en dag i august i 2003, hvor jeg er hjemme hos mine forældre. Og jeg falder simpelthen om i gangen hjemme hos mine forældre. Det var kun min lillebror, der var hjemme, så han opdagede, at jeg lå ude i gangen, og så ringede han efter en ambulance. Og så var jeg afsted op til sygehuset med stærke smerter i brystet. Min puls, den er nede omkring 10 slag i minuttet. Så mit hjerte simpelthen nærmest gået i stå. Og jeg husker, at jeg var meget bange. Jeg tror, det var året inden, der havde der været spillet noget Confederations Cup, hvor en spiller fra Cameroon, han var faldet død om på banen med noget hjerteanfald, og han var egentlig i topform. Og jeg kan huske, at jeg lå og tænkte meget på det, og han var død af det. Han var heller ikke så gammel. Så jeg lå og tænkte så meget, hvis det kan ske for sådan en topatlet, så kan det vel også ske for mig. Var du bange for at dø? Ja, det var jeg. Rigtig bange. Min lillebror, han var rigtig ked af det. Og så min gode ven Bo. Jeg kan huske, han kom... Min gode ven Bo, han fik det at vide første gang, jeg lå deroppe. Der kom han løbende ind på stuen, hvor jeg lå. Han græd. Så det ligger nok et eller andet sted i baghovedet, at jeg dør af det en eller anden